Det oprindelige Resident Evil udkom tilbage i 1996, og siden er der kommet mange efterfølgere og biserier. Capcom har nu følt, at tiden var moden til at genopleve originalen med et remake. Men faktisk er det slet ikke et remake af det første, men derimod en genopfriskning af en tidligere remake til GameCube fra 2002. Zombier. De har efterhånden snedet sig med ind i alle spil efterhånden, men der var faktisk en gang, hvor et spil med de her omvandrende, udøde, ildelugtende og rådnende zombier føltes frisk. Lad mig præsentere Resident Evil Remastered. Rapporter om mystiske begivenheder i udkanten af Raccoon City får politiet til at sende en specialhold ud for at undersøge sagen. Da holdet pludselig bryder radioforbindelsen, må politiet sende et nyt hold afsted for at opklare de to mysterier. Det bliver mulighed for, at Chris, Jill, Wesker og Barry kan bevise deres værd. Nå ja, og så zombies. Hvis man ikke allerede kender det originale Resident Evil, så bevæger man sig rundt i et hemmelighedsfuldt palæ, fyldt med fælder, zombier og andre uhyrligheder, imens man skal forsøge at nå til bunds i stedets hemmeligheder. Der er begrænsede ressourcer, så man kan finde de forskellige rum og gåder, der skal overkommes, for man kan komme videre. Selvom Resident Evil ikke er det første spil af sin slags, det havde faktisk lånt rimelig meget fra Alone in the Dark, så var det spil, der gav navn til survival horror-genren. Wesker? Jill? Where did they go? De ændringer, der blev implementeret i det første remake, som ny placering af fjenderne og en ny Crimson-modstander, der kan vende tilbage efter man har besejret dem én gang, er stadig til stede her. Faktisk er det nøjagtigt samme spil som genudgivelsen til GameCube, og derfor er gameplayet også ganske velbevaret. Udover den nye grafik er der faktisk kun tilføjet nye skins til Jill og Chris, så de ligner deres udgaver fra de senere spil, og en ny alternativ styremetode. Resident Evil til GameCube blev rost for sin imponerende grafiske løft fra originalen, og selvom vi ikke helt ser samme spring her, så er den nyeste udgave bestemt pæn at se på. Alle karakterer har fået et mærkbart forbedring, og belysningen bliver nu håndteret i real time. Det gør også, at figurerne stadig ser ud til at passe ind i de prærenderede baggrunde, selvom det desværre ikke er alle sammen af dem her, der har fået en kærlig forbedrende hånd. Specielt baggrunden i kirkegården bag palæet ser virkelig mudret ud. Man kan måske spørge sig selv, hvor godt et spil, der grundlæggende er fra 1996, kan holde i dag. Og det er faktisk et godt spørgsmål, fordi Resident Evil udkom i en periode, hvor man stadig kæmpede med at finde ud af, hvordan man skulle lave spil i 3D. Derfor er det heller ikke alle elementer, der holder sig lige godt. Det begrænsede save-system gør, at man spiller længere imellem saves, og blandt med den høje dødelighed, så kommer man til at lave genspilninger af lange sektioner flere gange. Det giver spillet en lidt anden udfordring, end man er vant til, og det kræver tilvænning. Men det kan også være en belønnende oplevelse. Jeg må indrømme, at jeg aldrig har været tilhænger af den kluntede tankstyring fra de gamle spil, så den nye styremetode, hvor man blot plejer den retning, man vil løbe, passer mig altså bedre. Den er dog ikke perfekt, da man nogle gange godt kan ligne lidt en spasser, når kameravinklet skifter, og det også kan koste ens liv, når situationen bliver presset. Men nu lignede man heller ikke Einstein, når man gnubbede sig op af murene med den gamle styring. Inventory-systemet bryder jeg mig ikke om. Man har kun 8 slots til at have ting i, hvilket bliver reduceret yderligere til 6, hvis man spiller som Chris. Og stort set alt, hvad du samler op, fylder en plads. Jeg er med på, at ressourcehåndtering kan være et vigtigt element i genren. Men at lade nøgler og puzzlebrikker til endnu ukendte gåder fylde i dit inventory, er simpelthen noget pjat. Der er placeret kasser rundt omkring, du kan smide dine ting i til senere brug. Men det gør blot, at du skal løbe en masse frem og tilbage, specielt hvis du ikke på forhånd ved, hvor du skal bruge tingene henne.
Okay, så Resident Evil Remastered indeholder så den remixede kampagne. Jeg er dog lidt skuffet over, at den ikke også har den originale kampagne i, fordi at spillet er jo efterhånden 20 år gammelt, så for en stor del af brugerbasen må den jo også føles meget ny. Men selvom Capcom ikke har benyttet den mulighed, så synes jeg altså, at Resident Evil er højst anbefalesværdigt, specielt fordi det kun koster 150 kroner.